Det er en af verdens mest læste og også mest solgte bøger. Nu er den blevet tilsat rap og humor og moderne toner. Ja, det er faktisk Bibelen, det handler om. Det er interessant at sætte Bibelen op, fordi det er interessant at kigge vores egen kulturarv lidt i sømmene. Den har påvirket vores samfund helt. Den måde, vores ugedage er delt op på, den måde, vores juridiske lovsystem er bygget op på, og den måde, vi behandler hinanden. Gud sagde, der blive lys, blive liv, blive ild, blive tid og blive tidsfordriv, og Gud sagde... I en tid med Muhammed-tegninger og debat om religionsforskelle, så er det ikke helt tilfældigt, at det netop er Bibelen, som Nørrebro Teater nu tager fat på. Det at pege fingre af nogle andres religion, det synes jeg egentlig ikke er specielt spændende. Men at kigge lidt på det, den danske kultur er funderet i, det synes jeg, at der er lidt mere udfordringer og lidt mere spænding. Så kan vi jo selv se, hvor tolerante vi selv er, når man begynder at pille ved kristendommen. Og nu siger jeg bare noget, at jeg vil gerne bede jer om at glemme det bagefter. Men det er jo, som alle ved, indiskutabelt, at polske gæstearbejdere får for meget i løn. Jeg arbejder ikke løn nok i sig selv, når de nu får turen herover betalt. Hvis de nu får det. Dels kunne jeg forestille mig, at det er lidt tabu for nogle mennesker. Derudover så har det jo påvirket hele vores samfund. Hele vores kulturarv er jo på en eller anden mærkelig måde, eller på mange forskellige måder, filtreret ind i kristendom og Bibelen i sig selv. Så er der også nogle af budene, hvor det bare stikker helt af. Som for eksempel, at forældre må slå deres børn ihjel. I dag må man ikke engang stikke børnene flad. Dengang må man stikke børnene flad med en stor kniv lige i maven. Så er der nok nogen, der er færdige med at brokse over, de fik en iPod Nano til jul. Det er klart, at når man arbejder med Bibelen, så kommer man ikke udenom de tungere emner og sådan noget. Så der det bliver både sjov, og så bliver der nogle mere alvorlige ting. Nogle af de idéer, som Jesus har, og som han ligesom bringer til verden, med barmhjertighed og med tilgivelsen, er jo nogle eviggyldigt gode idéer, kan man sige. Og Bibelen, i hvert fald i den her udgave, har premiere i dag.